Hvad så folkens, og i dag skal jeg spille på strandet sammen med Andreas. Ja. Ej, det er ret sent det her, så vi tænker, skal vi sælge, eller hvad? Jeg har taget dep med. Altså, det er jo også. Og jeg har en nyhed. Hvis I kigger på det scoreboard, som er til højre, så står der hej. Jeg har nemlig købt hej. Det har Silas nemlig også. Ja. Så er det bare mig, vi mangler. Men altså. Køb. Og men har ikke råd til. Jeg er en fattig røv. Ja, Andreas. Bare skriv hashtag fattig. Jeg har også fødselsdag i dag. Præcis, ja. Lige nu har jeg fødselsdag. Klokken den er 12:17. Og han fik fødselsdag her klokken 12, så ja. Fuck, det var pinligt, Andreas. Han står bare i sengen. Jeg kunne høre det. Pinligt. Jeg kunne høre det helt her. Hallo, her han? Nå. Det var hende, der prøvede at flække os. Gustav, han har kammesvær. Fixi. Jeg dør. Jamen, det regner. Han dør. Vi har ham. Punch mig. Det kan ikke. Jeg bliver bare skubbet tilbage. Ja, jeg blev skubbet tilbage, så jeg ikke kunne. Fuck nu af, man. Sorry for sproget inde på væggen. Men det pik irriterende, man. Altså, gør jeg det. Jeg team med Fixi. Okay, han gider ikke team med mig mere. Svigtede jeg godmorgen, eller så er det også det der. No copyright, sorry. Hallo, han løber. Jeg er bare skraldet til papir. Men hallo, Andreas. Det regner nu, han svær skader ikke en skid. Nej, men knockbacken. Knockbacken, eller hvad fuck for det. Rockbacken. Det er rockbacken for life. Det er det lag spike. Han er sikkert også IV, skal vi ved? Kom, Andreas. Skal vi ved, men han er så IV? Jamen, skal vi ikke bare løbe? Jo. Men... Ja, lad os løbe ud for altså, hej sælger der. Ja. Eller regn hej. Det købs du køber vel også kit fisk eller det der, ikke? Jo, fordi så kan jeg få det. Har du taget det kit hej? Ja. Nej, så kan du ikke vise, så kan du bare vise det med det. Andreas, løb! Hvorfor? Loop, der kommer sådan 5-6 jernguys. Jamen han er dep. Ej, fuck af! Please, man. Nej, han havde ikke dip. Hvorfor render han så rundt uden sko? Stupid ass bitch, man. Her. One tip. Skal vi gå derned? Jeg har dip. Nej, tyksakken og ham der. Sieben er dernede. Tyksakken og Sieben. Go. Skal vi gå derned? Okay, kom. Nej. Ja, okay. Men jeg tænker på slutningen af videoen, om vi skulle åbne en key. Yes. Bare en B3, jeg tænker jeg så. Det tænker vi gør i hver weekend, eller hver rig. Ja. Jeg tænker lige, vi finder nogen med, hvad det hedder, nogen som ude i vandet, eller noget i den stil. Ja. Cutter du så, eller hvad? Nej, men jeg tænker, at vi finder nogen sådan ude i vandet. Fuck. Jeg mener, at vi finder nogen ude i vandet nu, hvor vi render rundt og kigger. Nå, men sounds er bare totalt lavet, jeg ikke hører en skid. tror så ikke, jeg skal lige skifte pack. Og undskyld, hvis jeg bander ret meget. I know it. Sådan. Min sounds var totalt høje. Min sounds på Minecraft, de bugger totalt. Det er helt sindssygt. Men vi har faktisk aldrig noget topic. Ej, stupid, please. Hvad laver du? Hallo, ham der Fixi, han spørger, om vi skal class worker.
har fundet en ud af nu. Ja, kom. Vi jumper ham. Har du dep, IV? Ja, nej. Hov. Kom, bare punch. Kom med det. Hit igen. Hit, kom med det. Kom med det. Og det skal siges, vi PvP'er ret meget i vandet. Hallo, Andreas, tag ham oppefra. Punch mig nu. Igen, ja. Det er broke. Der er kokkebins dog. Der er et brød dog. Jeg har det. GG. At vi får det på Rick. Ej, nej. Easy. Nu ved jeg allerede, hvad titlen skal være. Hvad? Hej / narko. Fuck, var det kun cocoa beans? Og så 3 stykker brød. Kom. Ja, okay. Ej, det var faktisk fedt nok. Ja, der tjente vi lige lidt. Men altså. Yes. Hvad Jeg ved ikke, hvad det der kryds er oppe i luften. Hvad skal det forestille? Hvad for et kryds? Du kan ikke se din hvad den hedder. Fuck, den hedder det der. Nå, men skal vi ikke bare gå ud og fight en... Andreas, de skal lige have hjælp. Hvis jeg bliver fightet. Kom. Nå, du skal lige lægge det hen i din celle. Ja. Bare lidt born. Ja. Okay. Craxy, han skal hen og sælge, tror jeg. Ja, kom. Han løber i hvert fald mod Black. Jeg tror ikke, han har set mig i F5. Ah, han skal PvP mine, den er sikkert lige resettet. Easy. Jo, det minder mig om, vi kan jo lige tjekke den. Så, Nå ja, det bliver da meget god ryg, udover det er alt kedeligt, altså. Hvornår resetter den, tror du? Den er reset. Nej. Easy. Den er lige blevet taget. Nej, den er ikke blevet taget, men der er ikke noget i den. Jo, den plejer også at fylde herude, Andreas. Nej, den gør jeg. Ja. Nå, rip. Der er ikke noget. Nå, kom. Jeg løber lige op. Altså, bliver du her og camper VM? Nej, mit gearman er 19, du vil til hjælp med shit. Jeg skal stille i mit gear ud, så. Ja, okay, så mødes vi bare, skal vi sige, Nej. vi mødes bare spawn. Vi mødes bare inden for boksen. Ja. Står fix til det. Jeg får ikke synes, det er lastbakke, så. Der er en Fixie kæmpe, tror jeg. Nej, bare lad ham være, Han er død, vi er timer med Fixie. Nej, ikke på record, men ellers. Nej, jeg gør ikke. Okay, du kan se. Kan jeg også lige vise, hvor min hejsel er henne? Ja, så kan du måske lave en donut eller noget. Ja. Det er der i hvert fald mange, der har gjort. Jeg så i hvert fald, der var en her lige. Der sagde et eller andet, sut min mor eller noget. Nej. Det stod der før. Der stod der noget. Sådan her. Og så sut min mor eller noget. Skal vi vise dem det sted, hvor vi plejer at camp? Det... Hvad? Camp? Når der er folk, der skal med Blackboy eller hvad der er kraftigt. Ja, jeg står der i hvert fald oppe lidt. Så lige den der. Og jeg ved ikke, om vi har sagt det i en rec, men altså det er sådan ret provokerende, at folk skriver til os, at vi hacker og sådan noget. Hvis I ser det, dem der mange gange rage over, at What, jeg havde jo sgu da noget chance. Ja, det døde jeg sgu da sikkert. Nå, Rip, jeg kommer nu. Ja, der står ved det der spot der. Men der er kun 45 inde, og der er... Ja, der er... de fleste er irriterer. Der er 19 i Bertel endnu. Lol, Scary Tiger er ranket op. Ja, det er